Ja, velkommen til næste lille gennemgang af computeren. Jeg har valgt at vise jer lidt omkring, hvordan selve skrivebordet er bygget op. På alle jeres computer er der jo et skrivebord, eller det er det, vi kalder et skrivebord. Jeg har lige valgt at gøre det sådan lidt skrivebordsagtigt, så vi har en træbaggrund, så er det måske lidt nemmere at forstå. På mit skrivebord, der ligger der en masse papirer eller en masse mapper. Dem, der ser sådan her ud, som sådan nogle JTEX eller mapper, der er åbnet op. Det er jo det, man kalder mapper. Når det ser sådan her ud, så betyder det faktisk, at der er noget inde i dem. Det vil sige, at hvis jeg går ind og klikker i en mappe, for eksempel om Australien, så ser jeg, at inde i min mappe, der ligger der nogle filer. Her i det her tilfælde er det lydfiler. Og hvis jeg går længere ind i den, så kan jeg faktisk se, at der ligger nogle tekstfiler og nogle billeder. Så sådan kan man gå ind og klikke på dem. Jeg kan lige krydse ned her. Udover det, så er der selvfølgelig også nogle andre filer. Det er det, man kalder genveje. Hvis der er sådan en, her kan I se for eksempel en lille pil ved, eller der, og der, så er det det, man kalder genveje til nogle programmer. Altså nogle hurtige smutveje, som man lige kan klikke ind, så man er fri for at bruge en masse tid på at gå ud og finde den og klikke ind. Så når der er en lille pil ved, så er det genveje. Desuden ligger der nogle direkte programmer, nogle dokumenter. Jeg ser, der står et V der, så er det Word. Jeg har jo også en papirkurv. Det vil sige, alle de ting, jeg vil have slettet, dem kan man trække over i papirkurven. For eksempel, hvis jeg nu forestiller mig, at jeg vil have slettet den her, der trykker jeg musen nede og trækker med en mus. Det vil sige, så kan jeg lige smide den her over i. Så er det simpelthen ligesom at smide i en papirkurv. Og så slipper jeg musen. Bup. Så ligger den derovre, og den er væk her. Alle de her ting, dem kan jeg så flytte rundt på skrivebordet og organisere, som jeg vil. Jeg kan jo sige, jamen jeg vil måske have alle genveje til at ligge herover, og så trækker dem over, så kan jeg jo sådan set slippe dem, som jeg vil have dem, og lægge dem der, jeg vil have dem. Og det kan jo egentlig være godt, meget smart, fordi så kan man få et lille overblik over sit skrivebord. Hvad har man de forskellige steder? Nu laver jeg lige sådan en herover. Her laver jeg alle mine genveje, lægger dem over. Jeg klikker på dem med venstre museknap og trækker dem over og slipper igen. Klikker, trækker og slipper. Så nu har jeg alle mine genveje til at ligge derover. Nu ser det udenbart lidt rodet ud, så kan jeg lige rulle lidt op her. Og alt det her, det kan man jo sådan set også, hvis man ikke synes, man gider at bruge tid på det her, så kan man faktisk få computeren til at rulle lidt op på sit skrivebord. Og det kan man gøre ved at simpelthen man højreklikker på skrivebordet. Et eller andet sted, hvor der ikke er en map eller en genvej. Sådan der, så får man det rullegardin ned her. Og der kan man faktisk gå ind i den, der hedder sorter. Jeg kan vælge at sortere mine ting på skrivebordet efter navn. Så er det i alfabetisk orden. Jeg kan vælge at sortere dem efter størrelse. Så er det størrelsen på filen, altså hvor stor den er. Elementtype, hvad for en type det er. Er det en map, er det en genvej, er det et dokument, eller hvad det er. Eller ændringsdato, hvornår har jeg sidst været inde og arbejde med den her map. Men nu vælger jeg simpelthen at sortere den efter elementtype. Så klikker jeg der. Klik. Og nu står de jo sådan set måske lidt rodet, men hvis man godt kan lide, at man har alle sine mapper herover, så har man det, der hedder programmer, dem der direkte, man kan åbne direkte her, og så har man alle dem med pilene, som vi snakker om før, som er genveje. Desuden ligger der nogle filer her, og det er nogle, de burde måske ligge derovre, men de ligger sidst, fordi det er dokumenter. Og Windows, den har en eller anden form for hierarki, hvad den deler op i. Så sådan kan jeg vælge at gøre. Det er jo selve skrivebordet med mapperne. Så er der jo også en nedre bjælke hernede, hvor der ligger forskellige ikoner og genveje er det faktisk også. Fordi
Jeg behøver jo sådan set ikke at trykke på den der. Det er faktisk lidt dobbelt. Jeg har en genvej der, men jeg har også en genvej der. Når de ligger hernede, så er det jo ligesom, så er det nede i min værktøjskasse, kan man sige. Der er jeg klar til lige at gå ned og klikke på. Nu skal jeg på nettet, eller nu skal jeg spille noget musik, øh, eller nu skal jeg se nogle billeder, eller et eller andet. De her, de ligger sådan set hernede og fortæller mig, hvad er det for noget, jeg har åbent lige nu. Eller, det kan også godt være en genvej. I kan se forskel her. Dem, der ikke er sådan ligesom en hvid ramme bagved, det er programmer, jeg har åbnet. Dem, der ikke er en hvid ramme bagved, det er genveje. Og hvis nu man gerne vil have lavet en genvej, for eksempel vil have sat en genvej ind til Word eksempelvis, som jeg har til at ligge heroppe, det vil jeg egentlig gerne have til at ligge hernede i stedet for. Så gør man bare det samme. Man tager ved den, og trækker den herned, og fastgør til proceslinjen, spørger den om, ja, det må du gerne. Se, så ligger den dernede. Nu ligger den så både deroppe og dernede. I virkeligheden behøver jeg sådan set ikke den her. Nu kunne jeg faktisk, hvis jeg ville, slette den her genvej. Det kan jeg jo så gøre ved at smide den over i skraldespanden. Det står her, at du spørger, om jeg vil flytte den her til papirikon. Det vil jeg gerne, fordi den fjerner ikke programmet. Den fjerner kun ikonen, der peger på programmet. Og det vil jeg gerne. Så den væk nu. Men nu ligger den hernede. Jeg kan stadigvæk åbne mit Word ved at gå herned og klikke. Så kan man rydde lidt op på sit skrivebord og have lidt overblik over det. Den sidste ting, der er 2 ting. Den næste ting, det er den her knap. Det er jo det, der hedder Windows-knappen eller Start-knappen. Og det er også en slags genvejsknap. Den kan man klikke på, og så kan man gå ind og se lidt forskellige informationer om, hvad for nogle programmer man har haft åbnet senest. Hvilke kan jeg gå ind på internet, så kan jeg se, hvilke steder jeg har været inde og søge på. Og jeg kan gå herned, så kan jeg faktisk gå ind og se alle mine programmer. Der ligger alle de her programmer. Det er ikke noget, man normalvis gør, men nu ved man, det ligger der. Jeg klikker lige udenfor igen, og så går jeg lige ind igen, for jeg kunne nemlig se en lidt spøjs ting her. Og den kommer jeg lige tilbage til lidt senere. Her hvor der står luk computeren, der er der sådan et lille skjold med en lille udråbstegn på. Og det er faktisk en ting, der fortæller mig, at jeg skal have opdateret min computer. Der er tit, at der er opdateringer til de forskellige programmer, og ikke mindst til Windows, for at det kører lidt bedre, måske lidt til internet, for at det kører endnu bedre, og så videre, og så videre. Når der er sådan en ikon her på, så skal man faktisk lukke sin computer og starte den igen. Det kan man gøre på forskellige måder, men man kan gå herover, så kan man faktisk bestemme, hvordan man vil. Jeg kan skifte bruger, jeg kan logge af, jeg kan låse den, jeg kan genstarte den, jeg kan sætte den til at slumre, eller jeg kan sætte den i dvale. Men nu har jeg fået den her information her, og så vil jeg i næste lille video lige vise jer, hvad der så sker, når jeg gør det. Derefter skal jeg lige vise jer lidt i det her hjørne her, hvor der er selvfølgelig en dato med tid og årstal og så videre. Her er der et ikon, der fortæller mig, at jeg er ved at have nogle forskellige programmer, der synkroniserer noget. For eksempel en Dropbox, som det hedder, hvor jeg kan gemme fra min telefon, og så kan jeg også finde det her på computeren. Der er en, der fortæller mig, at jeg ikke har særlig meget internet her, hvor jeg sidder. Hvis den her er rød, så har jeg et problem med min computer, så jeg ikke kører optimalt. Lige nu er den hvid. Der fortæller mig, at der er strøm. Der fortæller mig lydstyrken. Og her kan jeg faktisk klikke på en lille mere. Der har nogle skjulte ikoner, som jeg måske kan have glæde af. Lige nu er det ikke nogen specielle ikoner, jeg kan bruge til noget. Den fortæller mig, at jeg har et virusprogram, der kører. Jeg har måske nogle opdateringer, der er tilgængelige. Den fortæller det også der. Ligesom den fortæller det herover. Og det er rart, fordi opdateringer er opdateret, sådan at man kan man kan være sikker på, at sin computer fungerer og kører hurtigt og så videre. Ja, så nu går jeg ind her, og jeg vil genstarte min computer, fordi den skal simpelthen starte igen. Og nu genstarter computeren, så går det her program også ud, og filmen slutter så også. Så det vælger jeg lige at gøre lige om lidt.